Alle sammen, velkommen til en helt ny episode inde fra JVKJ. Og i dag der spiller vi Zombie World. Og nu sætter jeg lidt på. Vi er allerede i gang. Angreb. Oh fuck. Jeg har aldrig spillet det her før, så jeg er fucking bange. Jeg var dø. Jeg skød dem. Øj, det er svært det her. Jeg vil gerne op til de andre. Ikke for sten. Au. Jeg vil ikke dø. Skud den af. Det er spørgsmål. Okay, løb marker. De er sygt mange. Det er runde 6. Når det sådan noget, at man dør hver runde, og så næste runde, så kommer man i live igen. Det er irriterende, den her. Oh god. De spawner lige bag mig, altså. Oh god sake. Now tell me good kids. Oh man. Jeg døde. Nej, det gik godt, hva'? Det var det sjovt. Nå, vi ses når næste runde big. Sådan, så er jeg tilbage. Og det ser ud til at vi begynder. Der står loading map. Sådan der. Og level 1 kom. Jeg er new. Det kan man egentlig købe. One of the city, make them trouble. Det er faktisk godt. Kirkegård, nej. Han måske. Det ser godt stå. Her. Vigtigt. Der var vist ikke nogen skud. Sådan der. Det skal være. Jeg tror altså det gik for meget op, eller så er det bare mere tilskud på de andre. Nærmere. Nå, det skal komme med. Kan vi bare stå der? Jeg kan se deres lige bare. Kan man ikke tage bilen? Det kunne være nice. Og faktisk rundt og skulle eller det er alle sammen der nogen. Men her. Og den blå. Så er det også bare. Løbeskyde dyr. Døden er min ven. Tror jeg. Oh god. Orderman. Wave 2? Nej, du må ikke begynde på wave 2, når jeg fandt ned i et hul. Men der er zombier. Okay, mange. Many is not the right to say. Oh god, der er mange derovre. Oh fuck. Nej. Jeg har fundet djævlen. Den der, den er væk. Hvorfor er de forskellige farver, nogle af dem? Oh shit, et skelet. Wow. Hvordan skal man kunne overleve de her runder? De er umulige. Skid. Oh shit. Wow. Der skal jeg ikke over. Kan jeg komme ind her? Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal købe mig et bedre våben. Vi tager hver vores vej, så der er ikke for sådan her. Jeg er ikke hurtig nok. Shit, vi kommer sgu den her over os. Hvordan kan jeg stadigvæk være live? Jeg har ikke været live, jo. Wow. Jeg skal virkelig have den våben, den her. Jeg tror, det er den sidste, næsten. Der er vist en tilbage også. Løb. Også. Jeg vil ikke dø. Kan jeg komme ned i gravene? Den kommer op ad en anden grav. Så det er også en her. Og hernede. Det var jeg simpelthen. Okay, better idea.
Åh, fuck, what a wash. Det gik det godt. Nå, lad os lige se her. Den er sgu fedt svært. Eller ikke shop. Er det shoppen? Ja, det er det da. Level 5. Okay, det var nice. I level 5, der får vi en shotgun. I level 5, der får vi en SMG, nice. Og man kan være en zombie, cool. Bye, fucking baby. Jeg har snakket ind. Jeg er ikke bare på rum. Åh, lad være skub. Nu har jeg dig. God sake. Han er virkelig i trouble, ham her. Kær på ham. Angreb! Fang ham! Jeg har en stegepande! Stegepanden selv. Jeg har en stegepanden selv. Jeg har en stegepande, jeg nakker dig med stegepande selv. Jeg fik en. Nice. Jeg fik en til. Game over. Nice. Jeg elsker det her spil. Det er det fedeste. Nå. 5 sekunder kun. Nå. Glæder mig til at få den våben. Jeg vil så spille poker. Og lige næser. Jeg kan shot for at skyde. Jeg kan binde med den fine i alle sammen. Okay, what a nerd. Sådan gør vi. Hyggeligt. Nå, lad os se. Let's make one. Og løb kun 2 runder jo. Jeg tror jeg løb den her vej. Jeg gør det, nu kommer jeg bare tilbage. Jeg kommer bare tilbage. Der er det. Man skal åbenbart ikke reload det her. Jeg var vant til at reload. Jeg er fri! Nej. Jeg tror irriterende. Jeg skal klippe snart. Jeg skal også konfirmeres. Det bliver mega fedt at blive konfirmeret. Jeg skal være mest i alt PlayStation 4 med, så jeg kan optage lidt derpå, så jeg kan få mit YouTube-vis. Okay. Giv det en hånd. Altså. Trouble base. Okay. Alle andre døde. Jeg vil rundt her. Jeg har en skruenøgle. Oh gosh. Skruerne lige i hovedet på mig. Gå væk. Gå væk. Dø. En af dem her, jeg ved selvfølgelig player, der er død. Ham der. Der er en player, der er død. Jeg har jo 2 i sidste runde. Jo flere jeg skyder, jo bedre. Hvordan kan de ramme mig? Jeg løber bare. Jeg løber hvorhen, jeg løber bare. Jeg kan godt trænge til en anden player lige nu. Hvad er det her? Den kommer jeg ud derfra. Ja. Gå væk, Silver Zombie. Nej, en stegepande. Stegepande fik mig. Jeg får jo. Nå. Lad os se, hvor det ikke. Men hvis man trykker her, så kommer den her op på et tidspunkt. Der. Bam. Stegepande. Jeg løber vej. De camper jo bare. Start altid.
Støjmanager. Jeg fik en. Jeg døde. I'm not any. I just knocked it out. FK. Det var også der. Kan jeg ikke sætte ild til mig selv, det var mega nice. Jeg kan gøre det igen. Nice. Så man kunne gøre det en gang. Støjmanager. Nej, der fandt en bug eller et eller andet sådan. Men ikke kan man komme. Det er meningen, man skal komme tæt på ham her, jo. Han bruger kun svært. What a vandfald. Sygt, mand. Det var helt vanvittigt. Yay, jeg løber. What a kill. Det var sejt det der. Løb bare lige over alle sammen. Og så hopper lige ned hovedet og nakker om. Make a trouble base. Make a trouble base. Musik. Boombox. Så loader lige mappet. Jeg skal holde op i stien. Jeg venter på at lægge. Jeg må ikke se det. Det må da bare et eller andet sted, man kan være sådan som. Nej, det er en labyrint. Jeg kan ikke se labyrint. Det er ikke en labyrint. Ja, nice. Nej. Men jeg følger efter nogle af de andre. Det er så nice. Skal op her. Level 3, nice. Oh shit. Hvorfor kan jeg få shotgun i level 3? Den her. Jeg håber, det er noget, der får mig op. Nej, det er det ikke. Jo, det er. Ups. Problem. Løb op her. Er du godt meget? Jeg vil gerne have op. Jeg er på muren. Ej. Shit, en guldzombie. Fed mig. Jeg hjælper lige ham her bedst. Bedst er det, at jeg ikke har lukket ind. Men det kan bare spille. For eksempel nu har han en 14, så det betyder, at han skal komme noget tid. Eller at han bare spiller på den samme computer, så. Ja, det svarer til, at han har lukket ind. Jeg tror, de her kasser kan man ikke komme op til. Nej, Stejpan zombie. Stejpan zombie. Oh god. Oh my freaking hell, god. Help. Jeg har en kæmpe rød en. Den er rød. Weird. Det er det budget. Jeg har startet den efter os. Der er 2 stykker. Der kan blive startepenge. Kan blive skyde startepenge her. Så døde jeg. Nice nok. Nå, jeg får altså i stedet for, så ser jeg El Pin, tror jeg han hedder. Jeg sidder og ser Zombie Apocalypse. Mega god YouTuber. Altså, der var nogle lange videoer og sådan noget. Fucking nice. Nu har jeg der, lille ven. Fik der, tror jeg. Wow, farvel. Ellers jeg falder bare ned døren. Det er mega ondt bare nakken, fordi det gør jo egentlig bare, at man ikke kommer videre, kan man nok sige. Ikke kommer højere den. Lad os se. Kan I også lige se, om I sætter her. Mickey Knots. Lille Polle. Polle, amen. Polle for snæve. Hvor lang tid til jeg skal se. Lol, kan man ikke hoppe af? Det er virkelig. Jeg hopper ned. Jeg går på kasserne. Her. Står jeg bare her og skyder alle. Ja, så forstår jeg godt, de gør.
de skal op til mig, skal de først hoppe op af en masse kasser. Og derovre, det er jo perfekt campersted. Der skal jeg klar. Time left, oh shit. Make a warning. Jeg tror hun der er nej. Jeg havde ikke tænkt på, at der var zombie herinde. Okay, der er så også en trappe op. Not perfect. Jeg ved ikke, hvorfor det er min sidste list. Okay, han er mega hardcore. Hvad hedder han? Han hedder Spaniel Cool. Spanska Cool. Det er mega stejt. Okay, han er færdig. Der er ikke engang nogen fight her. Løb mig, løb. Oh! Fuck, jeg skulle også være løbet. Et level til, så er det Spaniel Cool. Ja, det er nok ikke så godt at bruge svær, når man har så lidt liv for ham. Jeg har en multrak. Ja. Hvad er det herovre? Den virker da godt. Jeg kan skyde med den. Nej, jeg kan skyde. Fallen. Falder du for mig? God, jeg hader de hopper op i jorden. Man skal altid løbe. Og det kan man ikke engang uden at blive snuppet. Jeg går op til den her kasse. Spaniel Cool døde. Jeg kommer herop. Shit her. Nå, det falder noget. Ja, jo. Snart Japan efter mig. Sådan der, tilbage. Jeg kan skyde om. Klassisk Spaniel Cool. Jeg vil så bedre på, at bare stå med maskinerne. Jeg skal også få ind her. Spaniel is cool. Jeg lader dem frem for deres skjul. I kan ikke fange mig. Okay, det kan de. Det er Silver Boss. Det er stærkt. Skulle jeg lige følge dig? Venner. Jeg har mange efter mig. Løb, venner. Man. Vi bliver udslettet. Måske skulle du tænke på, hvordan det er der. Der er mange, mand. Et hav. Ja, klart. Hop op til hende. Jeg skal ikke løse. Let's see. I can come hjem. Nice. Så langt med Big Daddy. Sådan her, der skal lige jeg har ingen som hvor jeg er henne. Nu fandt jeg en shotgun. I'm sweet. Spaniel. Den starter den. Jeg skal bare hoppe fra her. Det er sejt. Nej, startpanden faldt. Startpanden død. Det bliver når man bestemt Spaniel Cool. Fuck, Spaniel Cool er i live endnu. What the heck? Okay, jeg skal væk. Tror jeg er en af de sidste i live.
tror faktisk, jeg er den sidste, der er i live. Jeg døde. Espanol! Det er svært det her. Okay, lad os nu se. I'm Shrek. Bacon Studio. Have it on the shoulder. Jeg kan ikke huske, hvordan man tager screenshots. Jeg ved det altså ikke. Hvordan kom de derop? Vent. Sådan der. Sådan, det var hurtigt. Ja, jeg var vist den sidste. Espanol. Nej, hvorfor tog jeg ikke shotgun på? Nå, det må jeg gøre næste år. Jeg kan også bare dø hurtigt. Titanic. Ja, du er ikke det. Espanol i skole. Espanol i skole. Til jeg skal. Jeg tror bare det lægger lidt. Mamma? Nu skal jeg bare dø igen. Super. Nu er det parti. Nej, det er bare blå. Okay, jeg løber. Okay, jeg tror så skal jeg se. Jeg er færdig. Tag lige den gården. Den darkness. Støjpande, mand. Tag lige nu. Nej, hvad har han nu gjort? Sådan der. Og så min knap så først. Jeg spiller bare på en normal tosbil. Pisse du. Nå. Lad os tage min shotgun. Så har vi den på. Level 6, så kan jeg få en politik. Der er jo en, han har. Jeg tror, det er den der, han har. Det kunne være nice at få sådan en her. Det kunne være mega nice. Nå. Lad os alle gå Akbar. Det er zombie-lukken. Nå. Støjpande, mand. Yeah, you know what I mean. Ja, det var da så spejle væk. Han er en zombie, der står. Det er nok ham, der er et på. Okay, jeg er klar. Vi hopper lige over dem alle sammen. Agua Master! Hvorfor er det de støtter? Agua Master! Jeg må snipe til efternavn. Okay, jeg har ingen anelse om, hvad der sker lige nu. Vi løber rundt her. Nu. Jeg sparer med syn. Okay, alle sammen faldt bare lige der. Han er tvunget til at tage, så tager jeg ham. Nå, de fik ham. Super! Look at that face. Look at that face. Jeg flyver. Jeg kan ikke synge. Men first, my home and bacon. Hvor jeg går, hvorfor ikke? Jeg er venlig. Oh my god, hvor er den map. Let's ball og tage mig. Okay, what the fuck is this? Nej, det er flot. Lad os prøve den. Okay, jeg fik noget her. Det er godt. Jeg slår over den anden ende af skoven. Jeg har ikke fundet for tid. Fucking one shot ikke. Den er du brug på mange af dem. One shot over.
Lad os sige, at kølen. Jeg skruer den så ud af. Oh ja. Jeg skruer der hele dagen. Hey, jeg er lige gammel nu. Jeg står nede og udsigt med hende, der vil dø dernede. Nu kommer de ned her. Jeg må hellere se lidt. Op i træet. Op i træet. Op i træet. Lol, de kan ikke komme op. Jeg er en svane i den her bane. Stå med en shotgun over i træet. Nice. Tag mig lige der. Jeg hjælper, hvis jeg kan. Kom op i et træ, venner. Jeg står her og skygger på et par zombier. Lad de hoppe bare op på hinanden. Hallo, guldzombie. Gå ned. Det er mit træ. Find dit eget. Jeg vil bygge en hule. Ja, jeg bygger en hule. Au, au, au. Gå væk. Det virker ikke der. Det bliver for mange. Oh shit. Det virker ikke mere. Nej, han er færdig, han er. Den hammer der, den har slået sin sidste zombie. Køle. Jeg tror det er bedst, hvis man står tæt på hinanden sådan her. Der kommer også alt for mange, det er det eneste problem. Hvad det? Jeg løber. Og hvad skal vi lige dernede? Amalgamane. Nice nok. Vi står bare der og ikke har slet. Nej. Det der, det er en online player. Han er farlig. Stegepanden døde. Nej, det var en hvad? Hvad kalder man nu dem derfor? En kagerulle, ja. En kagerulle. Kagerulle. Nej, hvad sker der nu? Jeg kan ikke lide det her. Marker, lad mig komme op i dit træ. Mit er ikke sikkert mere. Okay, jeg skulle ikke have skudt på dem. Se, jeg kom ned derfra, mand. Det virker ikke mere. Det virker slet ikke mere. Det virker ikke, når de store der. Overhovedet. Jeg løber bare. Den sorte der, den går der død. Level 6, nice. Hvad Silas? Jeg vil sove nu. Kan du sove nu? Kan du så sove rigtig godt? Må jeg lige få en kammer? Hvad er det der? Bare et spil. Du sover godt? Godnat. Godnat. Og så døde jeg. Fantastisk. Hvad? Nu er du lille knægt. Jeg hedder Køle Bølle. Nå. Endelig infection is mine. Steg pande. Steg pande. Er han stadigvæk i live? Ja, kæben kommer op til ham. Jeg tager snigeren. Der fik ham. Jeg stak det hans hoved. Kan man ikke danse i det her? Ja. Mega true. Sådan der. Nej, han er over den anden side af banen. Der er 2 endnu. Jeg tager Tom Lise her nu. Men papiret. Nå, hun døde også. Jeg se mig. Den var der tilbage. Jeg lukker også. Der var nogle level 30, så i min næste video,
Jeg har tænkt på at lave noget escape. Det er toilet eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad man kalder det for. Jeg ved bare, det er noget escape, når jeg vil lave næste. Det betyder ikke, at jeg slutter videoen her. Slet ikke. Ja, og så lukker det. Nej. Mia. Jeg starter lige min shotgun. Jeg følger efter ham her med shotgun. Jeg følger efter det. Man skal bare blive sammen. Det er snart være med en. Jeg er træt. Smash. Så kan du komme ud til en. Det er en bøllezombie. Nej. Nice. Kan jeg bare slå det. Level 7 eller hvad? Lad os se. What the heck? Før dem lige op til mig, hvor den nederen. Jeg skulle ikke have spyttet på. Hej sammen. Jeg ville ønske, at jeg havde en shotgun lige nu, hvor jeg kunne stå ned. Løb, Marker. Løb. Run for your life. Ved du hvad, jeg ved ikke, hvad hans liv. For der er lidt zombierne, som også er døde selv. Nærmest. Min mus er sådan. Tredje video i dag. Den skal egentlig mange på en gang. Det er shotgun. Løb lille kampine. Han laver mega gode videoer. Jeg kan godt her. Nej, det kan jeg ikke. Nice, der. Kan jeg rulle? Kan jeg rulle? Jeg smadret. Altså, kan jeg rulle? Gå også. Ja, det er sygt. Alle døde? Ja, alle er døde. Sådan. Det mangler lige. Au. Vil du gifte dig med mig? Vil du gifte dig med mig? Tager det med mig. Jeg tager det som et nej. Jeg tager det som et nej. Da. Så bliver der ikke noget bryllup, jo. Nej, hvad har jeg nu trykket på? Nej, der er det. Shift, sådan der. Bare tage at trykke på shift, så lukker den sådan her. Så kan jeg bare få den underholdende knappen, og så gør den det hele selv. Jeg smager flere til. Små på det. Du stille. Hej. Ja, det her er bare det bedste gamersted, eller hvad? Jeg tænker mig bare at slå ham med shotgun. Det kan godt være, at jeg laver nogle videoer af den samme fan måske. Lad os tage nummer 2. Det meste fik jeg væk for dem. Jeg vender til næsten. Nå, der er ikke nogen. Got you right in the face. Hey, det var skub. Det er pænt. Og snus. Kopi. Han er en kopi, og han er ikke et menneske. Hvad er det? Okay, jeg var der. Det er næsten lidt for mere. Det kunne være nice, hvis det var sådan en købe sådan en maskine, der kunne gøre noget lille ting. Blandt andet man selv kunne gøre det. Det skulle blive really nice. Nå. Lad os tage en lille aftenbåtur.
Let's gå under en tur. Du har lov til noget, så vis mig det nu. Bare. Og hvor kom Au. Jeg tror, jeg døde. Shotgun. Hævn mig. Jeg er stadigvæk i live. Det er så slukt. Min hovedbund. Åh, de er alle sammen døde. Hallo, jeg er så stuck. Ryk dig lige, Quest. Ej, Mr. Pøse. Jeg har en cykelhjelm på. Ja, jeg er fri. Look at that super jump. Hvor fik jeg lige det fra? Jeg er super jump. Det er en rumbane. Ja, jeg er super jump. Ej, det var også det. Super høj. Jeg bruger ikke hacks. Jeg bruger ikke hacks. Nej. Oh, what the heck? Sådan der. Jeg er tilbage. Hvis jeg havde en hammerstol, kunne jeg da skrue langt. Gud, sammen på banen. Jeg er ikke god nok til det her. Godt. I luk. Look at et brød. Jeg skyder på et brød. Jeg tror, jeg bliver den. Look at et brød. Hvad skal jeg da ikke få? Below det. Okay, vent, det kom til sidste. Det kunne bare til sidste. Nu bliver vi stående. Nu er jeg stået sammen i dig. My God, for dig. That's it. Men jeg ønsker bølle. Der er sgu som her. Perfect spot. Her fik vi. Der er lidt for hyggeligt. Man skal bare hoppe rundt, så fanger de ikke en. Nej, det er stadig skidt. Der er mange, der døde, der er mange, der skidt. Der er nogen, der har det suget. Save my life and say hello, I died today. Jeg døde i den. Hey? Jeg har ikke så meget lyst til mig tilbage. Nej, det er det. 9? Ja. Det er en halv time før, så det er faktisk halvt. 20:30. Ja. Nej. Nå. Det er da hyggeligt. Hvordan kan det være, at jeg fik et ekstra liv? Det er ikke sundt. Skru lige lidt op for fjernsynet. Det er noget cool.
godt at gå på. Op. Ja. Vi er væk. Hvis der er et stort mod her. What the heck? Så er der måske noget. Come on. De laver jo sådan en bønneslag til ham. Hvor Mickey henne? Hvor Mickey henne er langt over. Mickey, du må ikke dø! Mickey blev totalt udslettet. Udrettet. Narkos. Rico Ras. Væk med dig. What the heck? Og det er nok en player, der er en zombie, som har et eller andet kastevåben. Det kunne også være mega fedt at have. Zombie weapon icon. Stegpande! Jeg skal lige se, om jeg bliver til en zombie. Zombie. Nå. Let's be to a zombie now. Ja, den er lige så skarp som en sværd. Fantastisk. Nå. Det var hurtigt. Nå, altså. Jeg tror, det var alt for denne gang. Og så ses vi næste gang. Okay, gå lige væk fra det. Så ses vi næste gang. Hej hej. Og vent. Vi ses næste gang. Hej.